Nu skal vi til en mand, som de fleste nok kender mest fra noget andet, nemlig fra musikken. Det er øh, sangeren og musikeren Joey Moe, <laughs> som øh, har gået på Super 8-filmuddannelsen, og øh, som afgangs, øh, hans afgangsprojekt har han lavet ikke bare en kortfilm, som man plejer, men lavet en helt spillefilm. Ja, hvorfor skulle han gøre som de andre? Altså, vi har en hel film yes, som vi gerne vil ud med. Den kommer altså her i form af Ripple. Ja. ja, Og hvis vi sådan ligesom skal øh, øh, tegne fortællingen eller historien i den, det handler jo et eller andet sted om fa vores fascination af true crime. Tematikken den er ligesom på plads, den er ret tydelig. Men hvad skal vi sige handling foregår øh, i og omkring produktionen af et talkshow på en unangiven TV kanal. Og undervejs i det her talkshow bliver det tydeligt, at øh, gæsten i talkshowet er så producent af denne her ekstremt populære true crime podcast-serie. Det går være sådan noget mørkeland her. Det er, mørkeland er i den her filmhed. Når man ikke vidste, ja. hvem der var værter på det. Ja. Og hun af, skal afsløre sig selv i det her talkshow. Ja. Og øh, op til det er mega hypet. Alle i landet følger med i den her ja. podcast, true crime podcast. Og det gør der en vis morder også åbenbart. Som slår unge kvinder ihjel. Ja. Og øh, han begynder så at lave en livesending op til det her tv-programs ja. øh, sending. hvor også. at han så har en pige taget til fange, som så bliver livestreamet, og det bliver så livestreamet, hvad han ligesom gør ved hende undervejs i programmet. Og, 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 og der ender med at være sådan en sammenhæng mellem, hvad der bliver sagt i programmet, og så det, han gør i den her livestream. Og politiet bliver involveret, og der er et drama med, jeg tror, det er lydteknikeren, øh, sådan en kvindelig lydtekniker, der sidder som rent faktisk øh, har en forbindelse til den her morter. Der er en masse tråde, der bliver trukket frem og tilbage. Ja, men det er lidt svært at finde rundt i. Fordi det hænger måske ikke sådan helt sammen. på min skole, på min datters skole, ikke? hun går i 0. klasse, der lærer de, der lærer de børnestævning. Og det introduktioner, det bliver alle forældrene introduceret for, det er sådan noget med, at børnene de bare skal stave, og så skal de stave, som de tror, det skal staves. Og man skal ikke rette dem. Man skal bare sige, Ja, det er rigtigt. Jeg ser antydningen af en sætning her og med lidt hjælp så kan jeg godt se, at denne her der står jeg kan lige ost eller et eller andet. Ikke? Jeg tror vi er lidt sådan ud i, altså vi er lidt ude i jeg har, jeg sådan lidt med den her film, at det er sådan, det er rigtigt, det er en film, der er antydningen af en historie og jeg synes det det er godt. Jeg har næsten ikke lyst til at kritisere det, selvom det virkelig ikke er særlig godt det her. Ej, der er i hvert fald steder i plottet, som man har lidt svært ved at gennemskue sammenhængen og hvordan de forskellige karaktertråde ligesom er bundet sammen fordi det bliver en lille smule indviklet på et tidspunkt, ikke at følge med i. Det, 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 og altså så er der også nogle... Altså, der er jo klart mange rookie-files i, og der er også continuity fejl og sådan noget med et glas, der er lige pludselig der er helt fyldt, og så er det, ja, det øh, tomt i de næste Men det er så værdigt, ikke? Det er, det er med jo, det der katastrofale øh, sammenhæng, hvor man sidder og tænker, hvordan, hvordan hænger det her sammen, ikke? Men, men for mig var det, det første, der slog mig, var sådan, hvad er det for et univers, den her film foregår i? For det virker som om, at den foregår i sådan en quasi futuristisk 80'er verden. Anno 2020. Og det lyder måske virkelig underligt, men det giver mening, når man ser det her. Fordi den tv-station og den tv-produktion, vi ser udfolde sig, virker som om, at den er baseret på nogle idéer, som en eller anden 13-årig dreng har om, hvordan man laver et tv-show. Altså, og den, den æstetik og de, den måde, det foregår på det, her, det virker, så, altså, det virker så, så aparte på en eller anden måde. Og jeg ved ikke, om det er tilsigtet, men, men altså, bare, bare hele formatet for det der talkshow, og måden, det ligesom bliver afviklet på. Jeg var sådan, er vi i 80'erne? Mm. Altså foregår det her i 80'erne? Det gør det tydeligvis ikke. Men, men det gør det jo. Også når du hører musikken. Du hører musikken ind på den der bodega, man hele tiden vender tilbage til. Der er ikke noget, der sådan indikerer, at det her er nutidigt. Men samtidig er det, virker det også mystisk, at det skulle være... 80'erne eller hvor vi nu er henne, ikke? Ja, jeg har mere sådan nogle ting med, at altså, når man har en tematik, der forholder sig kritisk til true crime, så skal man jo ikke selv falde i den fælde, der ligesom benytter sig meget af alt det vi, det makabre, vi er fascineret af omkring true crime. Nemlig at have sådan nogle lidt udpenslede scener, hvor den her Øh, det her gissel, kvindegissel bliver tortureret. Altså, så skulle man måske ligesom øh, have forholdt sig til det inden. Det er i hvert fald ja. en del af det. Eller også, så øh, ligger der er jo øh, men, det her med, at man så, bliver forgabt af det. Jo, som, uh, oh, jeg er jo selv sådan en, der nyder jo, at jo, se men, tortur. Jo, der klart en pointe i det, ikke? Altså, det kan man diskutere ja. med på. Jeg vil så sige til, på den gode side... Hmm. Øh, så er jeg faktisk så at det var ret forfriskende og se så mange nye ansigter. Mm. Altså de har været øh, virkelig øh, gået ud sådan på casting tangenten, og gjort meget ud af at kaste, og finde nye ansigter, som også ligesom dækker hele den her øh, repræsentationssnakken. Øh, Så nogle an, andre ansigter, som vi øh, ikke er vant til at se, og som jeg faktisk synes var øh, for nogens part ret gode, yeah. altså øh, at se på. Så det synes jeg er et nyt bud på, hvem vi kan øh, komme til at se i øh, kommende altså, film. Der er en det er Ulrik Thomsen. En Thomsen. spiller den her gamle, øh, lidt lettere, lettere afdankede, men, men populært tv Og lidt tv træt til det er okay, vi kører. Altså, øh, det, men det er sådan det eneste. Resten, det er, det er så er der Rasmus Hammerik også, som dukker op som, politi som meget tråd politimand, der, øh, der har nogle spøgelser i skabet, ikke, som, som spiller ind i det her, øh, den her thriller-historie. Men altså, øh, overordnet så er det et rumlende, ramlende, virker det som et rumlende, ramlende amatørprojekt. Og, og jeg sad, og, og altså, fik den her fornemmelse af, det her er, burde ikke være blevet sådan bragt ud. Det er nok kun mest, fordi det er Joey Moe, og der er et navn der, som man kan prøve at puste den på og sælge den på. Men jeg synes nu også, altså, det, og det kan, det kan, man godt diskutere, ikke? Ja. Altså, om den skulle, men jeg tror, de selv har stået for det. Ja, men det er og Og jeg tror, at den der måde at, at producere og at distribuere og, altså selv stå for at sure. tingene kommer ud. Jamen, alle det er, for er også det. noget vi kommer til at se mere til ja. i virkeligheden. Og øh, altså kan for det og, og for den kamp det er? Jamen helt sikkert. Altså... Helt sikkert. Men det er en film der trænger til noget bearbejdning for rent faktisk at finde øh, noget sådan sammenhængende kvalitet. Ja. Det her synes jeg ikke er særlig godt. Altså og, og men men samtidig det, og det der jeg er tilbage til børnestøvlingen. Det her er jo lavet under nogle helt vildt andre øh, omstændigheder, end de her større produktioner, som vi ser komme ud i normal biografdistribution. Mm. Og, og jeg sidder sådan lidt, det bliver jo nødt til at tage højt for. Jeg bliver nødt til at tage højt for det. Altså, det er sgu et filmskoleprojekt det her. Og det kan man også godt se. Jeg synes, der er nogle sindssygt flotte billeder i. Jeg synes, musikken bliver brugt måske lidt mekanisk, men den er faktisk ret fed. Så der er, der er altså ansøgning til nogle ret fede ting i den, og, og som, som end også tematisk, vil jeg sige, ikke? Men, men, den, den har, havde, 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 brug for lige en halv time længere i orden, for at komme hen af der, hvor jeg men Men ikke, for, jeg længere. Øh, ikke længere øh, indstillinger, fordi der er godt nok ja. nogle af indstillingerne, indstillinger, som er meget lange, hvor jeg så tænker, cut, cut, ja, ja. Ja. cut, Nej, det er ikke, Æ, jeg snakker men, ikke tempo i filmen. Nej, nej, det gør jeg ikke. Men øh, stjernemæssigt, Kasper? Ja, jeg er på to stjerner. Ja. Altså det, det og det er ikke, lad være med at tage det for tungt og sådan noget, ikke give den los. Det er rigtigt, Jeg har lavet en film for helvede, fortsæt. Altså, det er jo det, det, er jo det I skal have. Og, og så er det måske ikke denne her, der skal ud øh, med buller og brag. Altså, vent med det, indtil man lige har fået lidt mere øh, jeg sige, erfaring. Men, men som, et, øh, som et udgangspunkt, som et startskud, glemmerne. Fortsæt endelig. Jamen, jeg kunne faktisk ikke være mere enig. Nej. Altså, i alt. Både stjerner og det, du lige sagde. Mm. Altså, øh, god start. Kom ud. så er i gang. Kom, øh, kom videre. Og, øh, og få måske bearbejdet lidt mere på historien, og hvordan man, øh, hvordan man får det til at hænge sammen. I hvert fald når man har en historie, der har så mange forskellige karakterer, der har hver deres øh, tråde og blot øh, Så er det lige et lidt større arbejde at få det til at give helt mening som en, øh, som en film. Mm -hmm.